Det seneste år har detailhandelsbutikker på tværs af hele kloden været lukket ned i kortere eller længere perioder. Og dem, der ikke allerede havde en digital salgskanal op at køre, da pandemien sådan for alvor brød løs, ja, de var faktisk mere eller mindre prisgivet. Fordi vi har jo i den samme periode oplevet, at e-handel er buldret afsted med enorme vækstrater. Der er faktisk mange steder, vi har oplevet en 10-årig vækst på bare et års tid, fordi vi som forbrugere jo er blevet tvunget over på de digitale kanaler, hvis vi ville købe noget som helst. Og det har faktisk medført sådan en ret markant adfærdsændring mod det digitale, men jo samtidig også, at vi som forbrugere har fået øjnene op for, hvad der er styrker og svagheder i de forskellige kanaler. Nu står vi så over for en gradvis genåbning af de fysiske butikker. Nogle lande har åbnet helt op, og andre lande er stadig lukket ned. Men det store spørgsmål er jo, hvordan kommer fremtiden til at se ud for detailhandlen? Vender vi tilbage og kan fortsætte der, hvor vi slap, mere eller mindre uændret? Eller er det nu, vi rent faktisk skal gentænke hele modellen i en tid, hvor alle kanaler stort set er åbne, og hvor brands selv begynder at sælge direkte til slutbrugerne, og hvor direct-to-consumer virksomheder ligner det nye sort? Til at hjælpe mig med at få tegnet et klare billede af fremtiden for detailhandlen, har jeg inviteret forfatter og digital rådgiver Jakob Johansen på besøg her i studiet. Tak fordi du kunne komme, Jakob. Selv tak. Og Jakob, du har jo en ret spændende baggrund, som måske også gør, at der ikke er så mange, der kender det her i Danmark, selvom du taler flydende dansk. Og det er fordi, ja, du har brugt de sidste 20 år i Kina, nærmere betegnet Shanghai. Mm. Og kan du ikke fortælle lidt omkring din baggrund for, at det giver mening, at du sidder her i dag? Jo, jeg er eks-reklamemand i Danmark igennem rigtig mange år, men besluttede i starten af nullerne at rykke teltpæltene op og flyttede derfor til Shanghai. Og det blev starten på en utrolig spændende karriererejse og en personlig rejse. Jeg er i dag kinesisk gift og har to børn, der er født i Shanghai. Så det har både været en professionel oplevelse og en personlig oplevelse. Men når jeg sidder her i dag og kan tale om retail, så er det nok primært fordi, at jeg... fordi Kina er, når vi taler retail og sammensmeltning af de digitale og det fysiske, måske 10-15 år foran resten af verden. Men udover at jeg lever i det til dagligt, så har jeg også været en del af helt dybt inde i maskinrummet på at lave nogle af verdens største virksomheder fra traditionel retail ind i det her, som vi kalder new retail i Kina. Blandt andet har jeg arbejdet de sidste 4 år med IKEA på næsten daglig plan som ekstern rådgiver på at transformere deres forretning. Ikke kun i Kina, men på global plan. Så jeg har været dybt nede hands-on på at skabe fremtidens detailhandel. Superspændende, og det er jo det, vi skal tale om i dag. Ja. Men inden vil jeg bare lige også vende med dig, at nu har du været hjemme et års tid i Danmark, ja, og mange, der vender hjem, er sådan lidt, ah, hvor er det dejligt at komme tilbage til Danmark. Men for dig er det ikke at komme tilbage til Danmark. Du tager faktisk hjem, ja, til Kina og Shanghai efter et år nu her, ja, om en relativt kort tid, 14 dage. Ja, 14 dage, ja. Ja, men altså, jeg morer mig jo lidt over, at i Danmark er vi jo blevet lukket inde under coronaen, men jeg er i virkeligheden blevet lukket ude, fordi jeg var i forbindelse med mit job i Dubai og lave et projekt, da coronaen ramte verden, og flyene holdt op med at flyve, og visumer blev nulstillet osv., så jeg befandt mig på den, skal vi sige, forkerte side af grænsen og kunne ikke komme hjem, og tog derfor til Danmark selvfølgelig, som her, hvor jeg kommer fra. Så jeg har af tilfælde, kan man sige, endt med at spendere et godt år her i mit fødeland. Og det har jo været sindssygt spændende og interessant, og jo en vild tid at være fluen på væggen. Også når vi taler retail og udvikling af e-commerce i Danmark og sådan noget, så er det spændende at sidde med min baggrund og kunne betragte den debat, der har været her til lands om de her emner. Men nu er grænserne i gang med at åbne, og jeg og familien kan vende hjem igen, så det gør vi selvfølgelig. Okay. Og mens du har været i Danmark, så har du altså nået at udgive din bog på dansk. Ja. Den har vi med her, og den hedder Fra kunde til bruger. Ja. Hvordan er det, hvordan føles det at sidde med sin egen bog på dansk? Jamen det er i virkeligheden jo også et tilfælde, fordi jeg har skrevet bogen på engelsk, den hedder From Customer to User i sagens natur. Og bogen er inspireret af meget af det arbejde, jeg har lavet i IKEA og med at omforme retail. Det er ikke en retail-bog som sådan, men de læringer, jeg har fra det arbejde, er nedfældet i den bog. Befinder jeg mig i Danmark og tager derfor kontakt til et dansk forlag, som siger, at dem vil de gerne udgive på dansk.
og derfor genskriver jeg den så på dansk. Og det har været enormt sjovt, af alle mulige årsager. Dejligt også at komme ud. Jeg er jo trods alt dansker, så dejligt at komme ud med sit content her, og have mulighed for at diskutere de der tanker, jeg har fra en international kontekst, med folk, der taler samme sprog som mig. Så det er den, altså for at sige det direkte, en fed oplevelse at få lov til at have. For ellers havde jeg ikke fået den udgivet på dansk. Det tror jeg ikke, at noget forlag ville have. Hvis jeg havde siddet i Shanghai og ikke været her til at promote den, så havde jeg næppe fået den ud på dansk. Men når du så indledningsvis siger, at du oplever, at man i Kina er omkring 10-15 år længere fremme på integration mellem fysisk og digital detailhandel, så synes jeg, lad os starte der. Kan du ikke starte med at forklare, hvad er det, du oplever, at man gør i Kina, som vi ikke gør i den her del af verden endnu? Jo, altså, der er nok et andet udgangspunkt i Kina. Så det er ikke så meget, om kineserne er dygtige eller mindre dygtige. Det handler bare om, at de er startet et andet sted, end vi har. Fordi at Kina har udviklet sig voldsomt de sidste 20 år, så har der været meget lidt bagage. Så man har ligesom startet med et hvidt stykke papir og sagt, hvordan laver vi de bedste virksomheder? Hvordan laver vi den bedste detailhandel? Hvordan laver vi det bedste digitale setup for brugerne? Og så har man opfundet de virksomheder, som opfylder brugerbehov på den bedst mulige måde. Det er jo et andet udgangspunkt, vi har i Vesten, hvor vi har en 100 år gammel forretningsmodel, som så vi begynder at bygge lidt til og lave lidt om. Og det er bare lettere at genopfinde noget frist, end det er at skulle forandre noget eksisterende med masser af vaner og best practices. Så det har kineserne været utrolig dygtige til, og det, der er interessant ved dem, synes jeg, er, at når man starter med et hvidt stykke papir, og lade sig styre af, hvad mennesker har behov for, i stedet for, hvad man selv som organisme, som virksomheder har behov for, så opstår der en helt ny type virksomheder, som vi ikke rigtig har i den her del af verden. Og det er årsagen til, at kineserne er så langt foran. Den anden grund til, at kineserne er så langt foran, er, og med far for at genere nogen, det er ikke min agenda, men kineserne er langt mere agile, end vi er i Vesten. Og de er også mindre fordomsfulde. Altså, de er simpelthen hurtige til at adoptere ny teknologi. De er mindre skræmt over ny teknologi, og de er meget mere inspireret af noget nyt. Det har vi en tendens til. Det synes jeg er min oplevelse af at være her, igen uden at ønske at genere nogen, men vi hænger mere fast i noget, vi er vant til, det vi kender, og det er der sikkert mange gode grunde til, men det gør vi. Og der har kineserne en anden mentalitet. Altså det hele handler om i morgen, i morgen, i morgen, og de hænger ikke emotionelt eller praktisk fast i, hvordan ting var i går, eller det de kender. Og det giver et andet tempo. Så de bevæger sig sindssygt hurtigt, altså sammenlignet med min oplevelse af, hvordan vi arbejder i Danmark. De der nye virksomheder, som så er opstået, som du siger, det er virksomhedstyper, vi ikke rigtig kender herhjemme. Hvad er det? Kan du give et par eksempler på dem, og hvad det er, der kendetegner deres tilgang til deres kundeoplevelse? Ja. Altså, så vil jeg holde mig lidt til retail, fordi det er det, der er agendaen for i dag, vores snak. Men det, der er interessant ved deres tilgang til retail, og hele den digitale del af retail, det er, at man ikke tager en eksisterende retail-model og så begynder at bygge en digital overbygning eller sidevogn på, som kan det samme, altså netop sælge varer eller give kundeservice. Det, man har gjort i Kina, det er, at man siger, hvad er det, hver kanal er bedst til? De fysiske kanaler kan noget, som de digitale ikke kan, og de digitale kan noget, som de fysiske ikke kan. Og det vil sige, at man bygger en virksomhed, hvor at de her forskellige elementer eller komponenter, som jeg kalder det, en virksomhed, ikke laver de samme ting eller udfylder de samme funktioner. De gør forskellige ting. Det vil sige, alt hvad der handler om at købe noget, alt hvad der handler om convenience og noget praktisk, sende varer frem og tilbage, bytte noget, man er utilfreds med, hvad det nu er, der har med noget praktisk transaktioner at gøre, alt det ligger over i det digitale ben. Og det tilbyder det fysiske slet ikke. Det fysiske er så til gengæld enormt stærkt på noget, jeg synes, vi glemmer i vores e-commerce-diskussion i Danmark. Det er den menneskelige kontakt. Viden, evnen til at lytte, for det er algoritmer stadigvæk ikke særlig gode til. Og hele rådgivningsdelen ved et eller andet omfang også. Ikke? Ja. Og så underholdning. Altså, vi taler i Kina om noget, vi kalder retailment, som jo selvfølgelig er en kombination af entertainment og retail. Så det med at give folk nogle oplevelser, overraskelser, elementer, som ikke har noget med shopping at gøre som sådan, men som gør det værd at besøge en fysisk butik. Det er de sindssygt stærke til. Og derfor ser de her butikker helt anderledes ud, den måde, de tænker på, også den måde, de organiserer sig på. Man har ikke en fysisk afdeling og en digital afdeling. Altså, man taler slet ikke om e-commerce i Kina. Man taler kun om new retail. Mm. Og så er der et tredje element, som jeg ved, du også synes, vi virkelig mangler herhjemme, som er ret væsentligt for overhovedet, at man kan tale om e-commerce, i hvert fald i din verden, og jeg er jo tilbøjelig til at give det ret.
Og det er jo hele logistikdelen. Jeg ved, i Kina taler man om noget, man kalder for online to offline. Mm. Altså det med, at min købsoplevelse online ret hurtigt bliver til, at jeg står med varen i hånden. Ja. Prøv at fortælle dig om, hvordan den del fungerer i der, hvor du kommer fra. Ja, altså jeg siger jo måske lidt provokerende, at man ikke har e-commerce i Danmark. Og det, man taler om nu, når den her bølge strømmer ind over Danmark på grund af lockdown, og vi skal have e-commerce, så rører mig lidt. Fordi der mangler nogle af de allervigtigste komponenter til, jeg vil kalde det e-commerce. Der mangler et ansvar fra virksomhederne i forhold til levering. Mm. Jeg ved ikke, hvor mange gange under den her lockdown, jeg personligt oplever, at jeg ikke får mine varer, eller der er noget i vejen med logistikdelen af det, blot for at få at vide, at det kan den virksomhed, jeg har handlet med, ikke tage ansvar for, fordi det er udleaset til nogle andre. Ja, eller du ender med at stå i kø i 30 minutter i en eller anden kiosk, fordi det er der, du skal hente din varer, og så er du lige video. Og hvis det så ikke er den rigtige varer, så kan jeg gentage hele den transaktion med at for det første skulle pakke min varer ind, ned og stå i kø. Og så, altså det er bare besværligt. I mit univers er det meget besværligt i forhold til, hvad jeg er vant til. I Kina møder der en op med min varer. Det kommer lidt an på, hvad det er, du køber selvfølgelig, men med en varer inden for en halv time. Hvis jeg bestiller en flaske Chardonnay, så er den ovenikøbet kold, når jeg kommer. Hvis det er et par sko eller noget andet, som kræver, at jeg måske lige afprøver det, så venter den person, der kommer med varen, enten hvis det er det, jeg foretrækker, eller også kommer han og henter den igen og ringer på, og henter den i den emballage. Den, altså, der er intet arbejde i det for mig. Og den del mangler jo, og det kan der være mange gode grunde til, arbejdsforhold, løn, alt muligt, fint nok. Den diskussion kan vi have på et andet tidspunkt. Jeg konstaterer bare, at den komponent mangler, og indtil man får løst de problemer her til lands, så har man ikke det, jeg kalder rigtig e-commerce. Fordi det er stadigvæk faktisk lettere for mig at gå i et fysisk supermarked, end at bestille varer online. Og der mangler vi at få knækket nogle nødder, men det er jeg sikker på, at det bliver gjort før eller siden. Herhjemme er vi jo meget optaget af den fysiske del af detailhandelens rolle gående fremad. Mm. Og det er vi jo formentlig, fordi hvis man kigger på strukturen i dansk detailhandel, så er der rigtig mange, det man kunne kalde for mom and pop stores. Mm. Altså mindre butikker, som måske kun er én butik, som er ejet af nogen, som måske har ejet butikken i tre generationer. Og så er det meget ofte også kendetegnet ved butikker, som jo fører et bredt sortiment fra mange mærker. Det kan være en boghandler, det kan være en skobutik, det kan være en isenkrammer, det kan være en tøjbutik. Alle de her butikstyper er jo kendetegnet ved, at de meget ofte har et bredt sortiment af mærker tilgængelige. Mm. Og så har de én butik i Vejle eller Horsens eller Skanderborg, eller hvor det måtte være. Ja. Og det er jo klart, når du er i den situation, så kan det være lidt svært at se, hvordan du skal hoppe over i den verden, du beskriver. Ja. Jeg vil starte med at sige, det er sindssygt spændende det her, men jeg vil starte med at sige, at jeg oplever kinesisk retail og den her sammensmeltning af det digitale og det fysiske som en livlinje til den fysiske del af retail. I Danmark taler man meget om, at vi bliver slået ihjel af Amazon, og mange retailere ser det digitale ben, måske fordi de ikke rigtig forstår det, som en trussel mod deres forretning. Jeg vil så også sige, hvis du går en tur i en dansk provinsby ned ad hovedgaden, som tidligere var fyldt af butikker, så må man også bare konstatere, at der er rigtig mange butikslejemål til salg, og dem, der er tilbage, det er ofte servicevirksomheder som caféer og... Jeg er født i Herning, og hvis du går ned gennem Herninggågade, så er alle butikkerne også tomme, men det er ikke fordi det er ikke e-commerce, der har slået de butikker ihjel, det er Herningcentret, hvor folk kører ud og kan få alt under et tag, hvor det ikke regner. Ja. Så jeg er ikke sikker på, at butikstød og krisen i fysisk retail skyldes e-commerce i Danmark. Det jeg bare kan konstatere for Kina i hvert fald, der er andre, der kender det danske setup bedre end jeg gør, men det jeg kan se i Kina, det er, at vi ikke har butikstød. Jeg kan se, at vi åbner nye malls, vi åbner nye department stores, og fysisk retail buller derudad. Jeg kan se et kæmpe influx af investeringer i fysisk retail, fordi at de digitale virksomheder forstår, at de har også brug for den fysiske komponent. Så det, jeg egentlig taler om, det er, at det her new retail-begreber og sammensmeltning af det digitale og det fysiske egentlig er et løfte til den fysiske butik om et nyt liv og en ny rolle og om overlevelse. Men tilbage til de her mom and pop stores, som du så taler om, det betyder nok ikke, at det er alle, der kommer til at overleve. Altså kombinationen af digital og fysisk forretning kan ikke redde alle typer forretninger, og vi har jo heller ikke mælkemænd og husekrammer længere. Så nogen vil forgå, fordi det er tidens løsning, eller det er sådan, som verden bevæger sig. Og nogle af de, der vil forgå, er butikker med et lille udvalg. De har for lidt at tilbyde markedet, der giver dem en berettigelse.
Og nogle af dem, hvis du spørger mig, skulle måske smide håndklæde i ringen. Altså man skal spørge jo sig selv om, hvorfor driver jeg forretning? Gør jeg det for min egen skyld, eller gør jeg det for at opfylde det, som jeg i min bog kalder brugerbehov? Hvis man dybest set driver sin forretning for sin egen skyld og for at tilfredsstille sine egne behov, så bliver man meget hurtigt disconnected fra brugernes behov. Og det er der nogle fysiske retail-koncepter her til land og mange andre steder, der er blevet disconnected fra det, altså fra brugernes behov. Og så har man jo altså desværre ikke en berettigelse længere. Det er ikke kun i retail, det er i alle former for forretning, at hvis der opstår et gab mellem det, mennesker har behov for, og det, man stiller ud på markedet, jamen så ophører ens mulighed for at overleve. Jeg siger så bare, at fysisk retail er inde i mit hoved ikke et truet dyr på savannen. Fysisk retail har ekstremt meget at byde på, som digitale ikke nær så godt. Det skal vi bare erkende. Og i stedet for at holde fast i den måde, vi måske drev vores forretninger på, så skal vi være villige til at flytte os derhen, hvor den nye berettigelse er. Og så tror jeg, at man i Danmark kan opleve den samme positive udvikling i fysisk retail, som jeg er vant til der, hvor jeg bor. Men det, der er anderledes i forhold, hvis man tager en tur til Shanghai for eksempel, og går en tur og kigger på butikker i malls for eksempel, og det du så oplever, hvis du tager til en dansk provinsby, det er jo, at de butikker, du har ude i Kina, det er jo single brand stores. Mm. Det er flagship stores for brands. Det er franchises, der har valgt at sige, at vi repræsenterer et brand. Ja. Hvor at det, du meget ofte har i Danmark, det er de her butikker, som netop har lidt af hvert på hylderne. Ja. Ja. Betyder det så, at hvis du for eksempel har en skobutik eller har en tøjbutik, så skal du virkelig sige, at jeg er en dygtig digital, eller jeg er en dygtig købmand, men jeg skal i stedet for at være det for mange brands, så skal jeg i virkeligheden være franchise-tager for et brand, eller jeg skal i virkeligheden søge og se, kan jeg hjælpe nogle af de store brands, som vil åbne fysisk detailhandel, med at være deres fysiske brohoved? Ja. Der kan være mange svar på det spørgsmål, for det tror jeg kommer lidt an på, hvor man er, hvad man sælger, hvad det er for nogle kunder, man har, hvad det er, man tilbyder. Men det, jeg vil måske forsøge at svare på det, det er, at man skal i hvert fald starte med at sætte sig ned og analysere, hvad kan jeg bidrage med, som digitalt ikke gør bedre, og som ikke er i markedet i forvejen. Altså det er jo i virkeligheden en lille smule banalt, men der er mange, der glemmer at gøre det. Altså hvad er det, udover blot at have nogle varer, som man nu kan få på Amazon eller et andet sted, hvad er det så, jeg har tilbydet på Herninggågade, som Herninggenserne ikke har i forvejen? Hvis ikke man kan svare på det helt klokkeklart, indlysende, positivt, så har man et problem i sin forretning. Og hvis man ikke er i stand til at fremkomme med det svar, så tror jeg, at man får svært ved at overleve. Det er svært at sammenligne Shanghai med Herning eller København, for den sags skyld, det er, der bor 25 millioner mennesker hjemme hos mig, og 5 millioner i Danmark, så der er selvfølgelig nogle parametre, der er forskellige. Men det, jeg gerne vil advokere for, det er, at man måske prøver at kigge på, hvordan kineserne tænker. Ja. Fordi det er måske svært lige at tage kinesernes model og sige, vi skal også være single brand, eller vi skal være sådan, og vi skal være sådan. Kinesisk digital infrastruktur er også anderledes, end den er i Danmark. Men kinesernes mindset er sindssygt interessant, og det kan vi, om ikke kopiere, så i hvert fald lade os stærkt inspirere af. Og det er noget af det, jeg prøver at fange i min bog, men også det, jeg i virkeligheden prøver at sige, når jeg møder danske retailere, der nogle af dem hænger lidt med skuffen i, og det kan jeg godt forstå. Simen, du skal ikke kopiere det, kineserne gør, du skal måske lade dig inspirere af tilgangen til din forretning. Er det det, du kalder for radical user centricity i virkeligheden? Ja, jeg har jo forsøgt at ligesom samle en række observationer i min bog, og det har jeg så forsøgt at give en eller anden titel, så jeg kan sige, det er det, jeg taler om. Ja. Og det kalder jeg så radical user centricity. Det i virkeligheden handler om, radical user centricity, det er evnen til at drive din virksomhed udefra og ind. Det lyder jo ekstremt simpelt og banalt, og jeg har faktisk stadigvæk til gode at møde en eneste chef, der siger, at det er bedre at drive sin forretning inside out. Det giver jo ingen mening. Nej. Selvfølgelig skal man altid drive sin forretning udefra og ind. Min observation er også bare, eller min erfaring er også bare, fra alle de steder i verden, jeg har arbejdet, at der næsten ikke er nogen, der lykkes med det. Vi lykkes ikke med det, fordi at faktisk jo mere succesfulde vi bliver som virksomhed, jo mere interne opgaver, interne problemer akkumulerer vi. Og lynhurtigt så er der sådan et tipping point, hvor vi faktisk begynder at tage udgangspunkt i vores interne opgaver, i stedet for de udefra ind behov, som vi var sat i verden for at tilfredsstille. Det er næsten modstridende den menneskelige natur at være i stand til at se sig selv konsekvent outside in. Jeg tror til gengæld, og det er den tese, min bog bygger på, det er,
at hvis man lykkes med det, hvis du lykkes med at indføre et konsekvent outside-in-perspektiv på din forretning, så lykkes du ikke kun med det, men du lykkes faktisk også med at løse, skal vi sige, 90% af dine andre udfordringer i business, fordi de alle sammen er rodfæstet i et forkert perspektiv på det, man arbejder med. Og det har jeg så kaldt radical user centricity, altså en række betragtninger eller principper eller erfaringer, som gør virksomheder i stand til at skifte perspektivet indfra til udfra. Kan du prøve at nævne nogle af eksemplerne på, hvad det sådan rent faktisk i praksis, hvad forskellen er på den ene måde at gå til det, og den anden måde at gå til det? Hvad er det, de virksomheder, der tænker på den måde, gør anderledes? Altså, i brugeroplevelsen. Ja, altså jeg har givet et eksempel i min bog rent faktisk, som er københavnerbaseret, som er bycyklen i København. Nu ved jeg godt, der er kommet nogle andre valgmuligheder inden for delecykler også. Men hvis vi tager den klassiske københavnske bycykel, så er det jo konsekvent inside out. Den er opfundet, hele modellen er skabt, for den skal være så praktisk for den, der ejer modellen, altså Københavns Kommune og bycykelvirksomheden, som muligt. Så man opretter parkeringsstationer, hvor at brugeren først skal hen, så skal du låse op ved at bruge bycyklens teknologi på en skærm, som bycyklen har opfundet. Du skal stå og indtaste din brugeroplysninger, dit credit card, og når du så endelig kommer i gang med at bruge produktet, så er du ikke cyklet derhen, hvor du vil, for du skal parkere cyklen i en anden dockingstation, og så skal du enten gå eller tage toget eller en taxa for faktisk at fuldføre din kunderejse, om man vil. Den kinesiske modsvar på det her enkle koncept hedder Meituan. Og Meituan-cyklen lokaliserer du via GPS, og nu taler vi altså en af verdens største byer. Jeg har aldrig oplevet at være mere end 2 minutters gang væk fra de her cykler. Du låser den op med at scanne med kameraet af din telefon. Du skal ikke indtaste noget. Det er sikkert en QR-kode, ikke? Ja, som vi jo bruger alle steder i Kina, som er sindssygt praktisk redskab. Men du låser den op, du cykler derhen, hvor du vil, du stiller den, hvor fanden det passer dig, og låser den igen, og har betalt, og det hele foregår i en flydende interaktion i et stykke software, du allerede har på din telefon, så du skal ikke engang downloade en app eller ind med dit. Ja. Og det er fordi, at Meituans tilgang har været outside in. Ja. De har sagt, hvad er det for nogle behov, brugeren har? Brugeren har behov for at køre fra A til B, niks weiter. Så har de tilpasset sig brugerens behov. Det vil sige, virksomheden, den kinesiske virksomhed, har jo en masse bøvl med at køre rundt og hente cykler og stille dem pænt op og en masse arbejde i det, som bycyklen i København ikke har. Til gengæld har de et langt bedre produkt, fordi det tilfredsstiller brugerens behov. Den københavnske løsning tilfredsstiller halvdelen af brugerens behov, og ikke resten, og derfor ikke nær så populær. Altså det er jo lidt morsomt, vi er i verdens førende cykelby, København. Vi bryster os af at have de bedste cykelinfrastruktur, og alligevel kan vi ikke rigtig få det der til at fungere. Ja, rigtigt. Det er også et sjovt projekt at dykke ned i, ja. I virkeligheden. Og jeg synes faktisk, det er et rigtig godt eksempel. Hvis vi nu skulle prøve at tage det over til detailhandlen, kan du give et tilsvarende godt eksempel på en detailhandsoplevelse, som går på tværs af kanalerne for en af de her nye kinesiske virksomheder, som har gjort det virkelig godt? Altså, jeg har et favoriteksempel i retail. Der er masser. Men mit favoriteksempel er en virksomhed, der hedder Hema, som leverer dagligvarer. Og det er født som en kombination, altså virksomheden er vel 6-7 år gammel, sådan noget den stil. Men virksomheden er ikke født enten som et fysisk supermarked eller som en digital handelsplads, den er født som begge dele. Og det vil sige, hvis du går ind i den fysiske del af deres forretning, så har de netop gjort det, jeg talte om tidligere. De har sagt, hvad er det fysiske kan bidrage med til mennesker, som det digitale ikke kan. Så der er levende fisk, og der er en kok, der kan lave din frokost, hvis du går rundt. Og, altså du kan simpelthen vælge en ingrediens, og du går ind til kokken og siger, hvor du laver min frokost, og så sidder kontormusen der og spiser. Og en lang række andre oplevelsesting eller en værditilførsel til den fysiske shoppingoplevelse. Samtidig fungerer butikken også som et lager og en distributionscentral, så under loftet kører plastikposer rundt, der skal sendes ud til folk med adresselabels på, og scooterne kører så en fra baglokale i en fast pendulfart hjem til folk med de her poser. Så man har bygget infrastruktur, handel og hjemmelevering sammen i en stor flydende oplevelse. Jeg bruger den næsten kun digitalt. Jeg bruger næsten kun Hømare som til hjemmelevering. Det vil sige, det jeg får ud af det er jo langt, langt større udvalg, fordi en ting er, hvad der er plads til i den fysiske butik, men på deres lager er der jo altså bogstaveligt talt tusindvis af andre valgmuligheder, som du aldrig får plads til i en fysisk butik. Så jeg har et ekstremt stort materiale at vælge imellem, og jeg kan få det hele sendt hjem til mig, som jeg siger, på 20-25 minutter og sådan noget. Det, der skal være frossen, hvis jeg har bestilt is, det er koldt. Det, der skal være lunt, er lunt, når det kommer, og det hele fungerer.
Men jeg, det er op til mig som bruger, det er derfor, det er outside in, at vælge, hvordan jeg bevæger mig igennem Hømar. Nogle ting vil jeg gerne gøre fysisk. Hvis jeg vil købe frisk fisk, for eksempel, så vil jeg godt stå og se den svømme rundt. Så vælger jeg en kombination af en digital og en fysisk interaktion med Hømar. Nogle gange handler det kun om convenience og speed, så vælger jeg rent digitalt. Andre dage vil jeg have frokost med en ven efter et møde, så går jeg ned og sidder der og spiser. Det er mine behov, der styrer, hvordan jeg interagerer med Hømar. Hvis jeg går i dansk supermarked, og jeg er allerede blevet meget upopulær for at sige til chefen for Coop, at han havde verdens letteste job, for det kan kun gøres bedre. Men, og det er selvfølgelig frækt sagt. Men jeg mener det et langt stykke af vejen, fordi at det er mig, der skal tilpasse mig et dansk supermarked. Jeg skal gå derhen, hvor varen er. Jeg skal handle på den måde, de gerne vil handle på, og hvad der giver mening for deres infrastruktur. Jeg skal som bruger hele tiden tilpasse mig dem. Det, man kan lære af kineserne, og når jeg siger, at vi kan lade os inspirere deres måde at tænke på, så er det at vende om at sige, hvad giver mening for brugeren? Så må jeg hele tiden tilpasse min forretning. Det brugeren har behov for. Og det er besværligt. Men sådan er det jo, hvis man vil være succesfuld i forretning, så er der noget besvær forbundet med det. Men det lykkes for kineserne, og det lykkes, fordi de har accepteret, at deres rolle som virksomhedsejere er hele tiden at tilpasse sig brugerne. Ikke at fortælle brugerne, at de skal stå i kø eller gøre noget på virksomhedspræmisser. Har du set nogle gode eksempler her i Europa på nogen, som er på vej derhen af? Ja, det synes jeg også, jeg har i Danmark, og jeg ved ikke, hvor meget jeg har set, for jeg har jo ligesom alle andre siddet derhjemme en del, skal vi sige det sådan. Det. Men når jeg læser om det, så kan jeg se Matas, og jeg kan se andre, som er progressive, og hvor jeg godt kan ikke genkende til noget af det, de taler om. Men hvis jeg skal være helt ærlig, og igen, så ved jeg godt, at nogen bliver måske lidt fornærmet på mig, men jeg er faktisk en lille smule overrasket over, hvor lidt progressiv vi er. Mm. Vi vil gerne nogle ting, og vi er også meget interesserede i det, og vi taler meget om det. Men det, jeg måske savner i den debat om e-commerce og new retail i Danmark, det er viljen til at gå hele vejen. Det er derfor, jeg kalder mine principper i bogen for radical user centricity, og ikke convenient user centricity. Mm. Altså, vi er ikke helt så agile i Danmark, som vi gerne vil være, tror jeg. Det kan jeg godt sige, uden at genere alt for mange. Vi har utrolig mange regler og konventioner, og hvordan vi vil arbejde, og hvornår vi vil arbejde, og sådan nogle ting. Og det er svært at lave om. Jeg vil også sige, den forandring, du beder om, det er jo ikke en forandring, der går ubemærket hen. Den gør ondt jo, og kræver jo enorm omstilling, og kræver jo også, at du påtager dig en større byrde som virksomhed, både måske rent økonomisk, men jo også arbejdsmæssigt. Ja. Det kan være i forhold til åbningstider og andre ting. Ja. En af de ting, jeg synes er interessant, er, når man kigger på de virksomheder, vi interagerer med, når vi vil købe noget, jamen så oplever vi i hvert fald et skred fra, at vi handlede i sådan en form for multistore tilgang til i stigende grad at handle direkte med de brands, for hvem vi vil købe. Det kan være et tøjmærke, eller et skomærke, eller noget som helst andet. Og så har du jo de virksomheder, der tager det ud i den yderste konsekvens, det vi kalder for direct-to-consumer brands. Mm. Og jeg ved, at du skal tilbage til Kina og arbejde med at opbygge sådan et brand. Ja. Det vil sige, det er jo brands, som i udgangspunktet måske kun har én kanal, det er det digitale, som producerer varen og sælger direkte til kunden. Ja. Et godt eksempel inden for den sport, vi begge to dyrker, nemlig cykling, er det tyske mærke Canyon, som laver nogle fantastiske cykler, men har skåret alle andre lag væk og sælger kun én vej digitalt direkte til kunderne. Tror du det? Er det fremtidens model, eller hvordan tror du, vi kommer til at se det? Jeg tror ikke kun, der er én model for fremtiden, men jeg tror, det er en af de allerstærkeste modeller for fremtiden. Jeg er sikker, altså hver gang, at du har en tendens, der går i en retning, så er der også rekylbevægelser. Så der kan være mange måder at drive forretning på. Hvis du tager til Tokyo, som har verdens mest avanceret retail, så har du en masse små, bitte, gammeldags analogbutikker, der stadigvæk eksisterer. Så der er altid en reaktion og modreaktion. Men jeg tror, at direct-to-consumer har en masse at tilbyde markedet, hvis det er lavet rigtigt. Og du har ret i, min opgave nu, så snart jeg lander i Shanghai, jeg er faktisk startet i en ny funktion med at opbygge sådan en virksomhed, der bliver direct-to-consumer, født direct-to-consumer. Og hvis vi overhovedet skal være i fysiske kanaler, så er det i virkeligheden kun for at lave events ud af det, at lave retailment, og ikke for at sælge. Jeg tror, at det er vejen frem for produkter, der er i stand til at skabe engagement, emotionel engagement. Det kan mange flere produkter, end der måske tror, også i business to business, der er en tendens til, at man tror, at vi kan ikke skabe emotionel engagement. Det tror jeg godt, man kan.
Men det er i hvert fald en forudsætning, hvis du vil være direct to consumer, fordi du er ikke kun et produkt og en vare, du er også et community, som folk skal tage del i. Det interessante ved at gøre det, og bare lige for at slå en sløjfe til det, du sagde, for at man får mere arbejde, ja, men der er også en upside. For det interessante ved at gøre de her ting, det er, at de brugere, du knytter til din virksomhed i en direct-to-consumer-model, de giver jo andet tilbage til dig end penge. Traditionelle kunder i fysisk retail giver dig penge, og så er de skrevet igen. De giver dig faktisk ikke engang data, udover at du kan se, hvad der er forsvundet ude på lageret. Men når du lykkes med at lave direct-to-consumer, så er du jo i stand til ikke bare at sælge direkte til folk, men at bede folk om at co-create din virksomhed. Ja. Og det er noget af det, jeg er allermest optaget af, og en af grundene til, at jeg har sagt ja til den her opgave nu, som jeg glæder mig sindssygt meget til at komme dybere ind i, det er ikke kun at sælge direkte, men i virkeligheden at invitere alle brugerne den modsatte vej. Og min teori er jo, at vi allerede co-creator vores brands og virksomheder med brugere. Vi accepterer det bare ikke. Men det, jeg siger om din virksomhed, Tim, det lytter mine venner mere til, end det, du siger om din virksomhed. Det vil sige, selvom jeg ikke engang er kunde her, så har jeg altså større... Jeg er i hvert fald med til at influere, hvordan dit brand bliver opdaget eller oplevet. Det er jo fakta, og sådan opfører vi os alle sammen, men virksomheden har ikke indrettet sig efter det. Jeg accepterer, at jeg som leder af den her virksomhed co-creator mit brand med andre, og fordi jeg accepterer det, så bygger jeg hele virksomheden op efter det. Det vil sige, at alt, hvad vi skal foretage os, skal være i samspænd med virksomheden, med brugere. Der skal være brugere, der har deres daglige gang i virksomheden. Det er ikke kun en workshop eller en eller anden interview session. De skal komme og være med til at lave den virksomhed hver dag. Og dørene skal være åbne til vores virksomhed. Det er en helt anden måde at tænke på. Men hvis man lykkes med det, så tror jeg, at det, du får tilbage fra brugerne i innovationskraft og idéer, er mindst lige så meget værd, som det, du tjener på dit salg. Ja. Der er en kinesisk teknologivirksomhed, der hedder Xiaomi, som er mest kendt for deres mobiltelefoner, men de laver måske 200 forskellige typer produkter. De laver alt. Og der vil man tit som vestlig sige, der mangler en rød tråd, hvad fanden er retningen i det der. Men det, der er retningen, det er brugerens behov. Ja. De kigger hele tiden på brugerne og siger, når du bruger den her dims nummer A, så har du også brug for nummer B og C og D. Dem laver vi da også, og så får vi det føre til at snakke sammen. Det har givet dem en helt anden måde at udvikle og innovere på, som er langt rigere og gjort dem langt mere succesfulde end andre virksomheder. Og Xiaomi har lige overhalet Huawei som Kinas største mobilbrand og et af Kinas allerstærkeste domestic brands. Men en af de ting, som jeg synes er enormt interessant, når man bevæger sig over i den her direct-to-consumer-verden, det er jo netop, som du siger, hvordan skaber vi den der relation? Mm. Fordi vi har ikke et fysisk kontakt på, og vi er ikke født med et gammelt stærkt brand, hvor i der ligger en masse troværdighed. Og noget af det, vi to jo er ret optaget af, det er jo virkelig hele den indholds- eller underholdningsopgave, der ligger i det. Ja. Altså at skabe nogle formater, hvor man faktisk kan have en interaktiv dialog med kunderne ude på den anden side og give dem noget den anden vej. Det er jo en ret stor opgave, man også tager på sig så, ikke? Jo, og apropos arbejdsmængden, det, jeg ved ikke, om arbejdsmængden er større, arbejdsmængden bliver anderledes. Så der bliver nogle måske kreativt mere udfordrende opgaver. Altså sådan noget med at lave live-salg, for eksempel. Det har vi to også haft en debat om i andre sammenhæng. Men det, at man går ud og sælger via en form for live-broadcasting, hvor folk sidder og handler, mens de bliver underholdt. Eller deltager spørgsmål til produkterne. Præcis. Det er jo sådan set ikke mere arbejde, end at køre en traditionel forretning. Det er bare en anden type forretning. Ja, og ofte sker det jo på et tidspunkt, hvor man normalt vil have lukket. Ja. Fordi hvis man vil ramme brugerne, så er det kl. 8 om aftenen, for eksempel. Jeg siger, at brugerne opfører sig ligesom vand, der rammer et bjerg. Altså, når det regner på bjerget, så løber vandet den hurtigste og mest convenient vej til havet. Sådan er tyngdekraften indrettet, og uanset hvad du stiller dig op og siger til det her vand, der løber ned ad bjergsiden, så løber det den hurtigste og nemmeste vej til havet. Sådan opfører brugere sig også. Det vil sige, at det eneste, du skal gøre, det er sådan set hele tiden at følge med i, hvad det er for nogle behov, de har, og så skal du opfylde de behov. De vil hele tiden vise dig, hvor de vil hen. Og det gør faktisk den her måde, jeg taler om, lettere end den måde, vi driver forretning på i dag, hvor vi samtidig sidder og gætter på, hvad folk vil have. Så bare følge dine brugere. Det betyder også, at din forretning bliver mindre statisk. Fordi lige nu har man live broadcast og live salg og den her interaktion, fordi der er noget teknologi, der gør det muligt. I morgen er der måske noget andet, så må vi flytte os derover. Det vil sige, at virksomhederne, men det er jo ikke kun mig, der siger det, det er jo næsten kliché at sige, at vi har nogle agile virksomheds-setup. Det betyder,
det er, at vi skal organisere vores virksomheder anderledes. I stedet for at lave afdelinger, en digital unit og en fysisk unit og en distributionsafdeling. Altså jeg skal slet ikke have nogen marketingafdeling i min virksomhed, for eksempel. For det giver ikke mening at have marketing særskilt fra innovation og fra salg, for eksempel. Det er for brugerens transaktion, at det er én oplevelse. Det vil sige, det er også én unit i en virksomhed. Så det er måske der, man skal starte i virkeligheden. Det er med at prøve at se, hvordan organiserer vi vores virksomhed med brugeren i centrum, i stedet for med sin egen infrastruktur i centrum. Det er jo super spændende, og vi ser jo faktisk en række eksempler på den her nye type virksomheder, som dukker op. Jeg er selv stor fan af et svensk tøjbrand, som hedder Stella Equipment, som sælger meget, meget dyrt skitøj og outdoor-tøj. Og jeg har aldrig set en butik. Jeg tror, de har en enkelt i Stockholm, men ja. Al interaktion foregår digital, men de er utrolig gode til at folde deres produkter ud. Mm. Men de har jo stadig den opgave, at de skal skabe den der tillid til brandet. Ja. Men det er derfor, jeg synes, det er virkelig interessant, at de helt store digitale kæmper, altså Kinas svar på Amazon, altså vi er oppe i den helt tunge vægtklasse nu, Tencent og Alibaba og sådan nogle virksomheder, de køber hardcore op inden for, altså hele malls går de ud og køber, kæmpe store fysiske kæder, fordi at de som digitale eksperter erkender, at hvis du vil bygge en brand-oplevelse og et brand-community, altså der er jo ikke nogen, der har rene digitale liv eller rene fysiske liv. Alle brugere lever i en eller anden form for vekselvirkning, og det skal brandet afspejle. Så deres approach er at finde en kombination. Men jeg tror, man skal passe på med at tænke, at man ikke kan bygge brands primært digitalt. Det kan man sagtens i vore dage. Mm. Altså de dage, hvor at man startede med at bygge et brand fysisk, og så løftede det ind i en digital univers, de er forbi. Altså, vi er for længst bevæget os forbi de hurdler, der i hvert fald i Kina, ja. Der er for at acceptere, at et brand kan være født digitalt. Så det ser jeg slet ikke som nogen udfordring. Nej, og et godt eksempel på det, som jeg synes kunne være meget sjovt lige at vende, det er jo de her, nu nævnte du selv Tencent, ikke? Men altså de her multipurpose apps, som jo er de dominerende i Kina. Mm. Altså man siger jo, at du kan leve et helt liv ind i WeChat. Ja, ja. Og det starter jo egentlig med at være en hvad skal man sige, et social medie eller en kommunikationsapp, ja. Og så bygger de på og bygger på og bygger på, baseret på deres... Baseret på brugerbehov. Lige præcis, baseret på deres iagttagelser af, hvad brugerne bruger appen til, og hvad de har brug for. Ja. Så kan du købe togbilletter, du kan betale, du kan lege ting, du kan købe blomster, du kan whatever. Ja. Og de der multipurpose brands, dem ser vi ikke uden for Kina. Nej. Hvad tror du også ind til det? Jamen det undrer mig også meget. Jeg tror, at der er måske en barriere, som handler lidt om noget datapolitik. Okay. Og det har jeg ikke forstand på, så det vil jeg lige parkere for et øjeblik. Men jeg tror den anden, jeg tror måske den væsentligste grund til, at vi ikke ser dem, det er, fordi vi har en tendens til i vores del af verden at identificere vores forretninger i en branche. Nu er jeg i sportsbranchen, eller jeg er i den finansielle sektor. Og de her kinesiske virksomheder identificerer sig ikke via en branche. Jeg skriver i bogen, at du er ikke i en industri, du er i the need for fulfillment business. Mm. Det interessante ved brugerbehov, det er, at de ikke er statiske. Hvis jeg lykkes med at tilfredsstille et behov for dig, så opstår der to nye behov på ryggen af det. Mm. Så, og det kalder jeg behovsmutation. Det vil sige, at behov bliver ved med at udvikle sig. Det er fordi, at kinesiske virksomheder ikke identificerer sig selv i kraft af en branche, så følger de her mutationer hele tiden. Og det er det, som WeChat, som du taler om, der har udviklet sig i alle de her altså helt vildt organiske, alle mulige retninger. Det havde der ikke været nogen virksomhedsstrateger, der ville have siddet med et hvidt stykke papir og tegnet den konstruktion, fordi det ville man ikke have set komme. Eller Xiaomi, som jeg talte om tidligere. De bliver kun sådan, fordi de bare følger mutationen, fordi de følger det her vand, der løber ned ad bjerget. Og de tillader sig selv at flytte sig derhen, hvor behovene flytter sig hen. Der har vi lidt strammere, altså tag MobilePay for eksempel, som jo sidder med en sindssygt meget spændende data og adfærdsindsigter og sådan noget. De burde jo lave en masse af de ting, som WeChat laver. Men det gør de ikke, fordi at MobilePay går jo ud fra, ser sig selv som finansiel service eller et finansielt produkt. Det vil sige, at de automatisk skærer en masse fra, som mennesker i virkeligheden har brug for, og som kunne rumme enormt potentiale. Og faktisk i dag kom der en undersøgelse om, hvor at, et stort analyseinstitut har ved at spørge danskerne, hvad er de 10 hotteste brands i Danmark i danskernes bevidsthed? Og der ligger MobilePay faktisk på tredjepladsen. Mm. Så det er jo et relativt nyt brand, som nu er det tredje vigtigste brand i Danmark, og som du selv siger,
i virkeligheden er det sådan en app, der står ret centralt. Vi bruger den stort set hver dag, ja. Og som sagtens kunne bruges til en masse andre ting. Ja. Et par andre eksempler på apps, vi bruger meget ofte, er jo NemID eller rejseplanen. Ja. Men du har ret, at de har ligesom defineret sig som værende et single-purpose app. Ja. Mere end at sige, at når jeg i forvejen har fat i dig, og du er ved at købe din togbillet, skal du så have en pizza stående klar, der venter på stationen, når du kommer frem, og skal jeg sørge for, at der også er en cykel til dig? Og det, der er jo interessant i WeChat, er jo hele den sociale komponent, som slet ikke er til stede i MobilePay for eksempel. Og det er selvfølgelig også fordi, at WeChat er født som en chat-platform oprindeligt, men det kunne man jo lige så godt bare putte den anden vej. Altså i dag er WeChat jo private banking. Altså den største udfordring til private banking i Kina, hvis du har spurgt mig for 10 år siden, så har jeg sagt, at den kommer fra udenlandske banker. Ja. Det, der har vist sig, det er, at den kommer fra en chat-software. En chat-app, ja. Som har overtaget alt, hvad der hedder betaling. Ja. Altså, jeg har ikke brugt kontanter i Kina de sidste 5 år. MobilePay kunne gøre det samme, bare den modsatte vej, altså bygge den sociale komponent ind. Det, der er interessant, når du parer transaktioner med en social komponent, det er, at du bliver meget, meget stærk. Du bliver også stærk i de data, du får den modsatte vej fra dine brugere. Men hvis man kun er transaktion, så, er det, så skærer man en masse muligheder væk. Ja. Og som man slet ikke opdager. Så for at lykkes med at blive en multipurpose app, så er man nødt til at se ud over det, man i dag opfatter som business. Ja. Det er derfor, jeg taler om brugere, ikke kunder hele tiden, hvis du lægger mærke til det. Ja. Fordi brugere er en langt videre gruppe mennesker. Kunder er også brugere, men ikke alle brugere er kunder. Det kineserne gør ved at kigge på brugere, det er, at de kærer sig om langt flere menneskers interesser end bare kunder. Kunder skal stå kort tid i kø, de skal betale hurtigt, de skal have deres varer. Det er nogle ret enkle transaktionsorienterede behov. Brugere har langt dybere liggende psykologiske behov næsten. Og ved at interessere sig for dem, så identificerer man ting, der måske ligger lidt uden for sin eksisterende forretning. Mm. Og det er min observation bare, at vi bliver herhjemme en lille smule forskrækket, hvis vi bevæger os uden for vores parameter for vores forretning. Ja, så føler vi os utrygge. Ja. Men den utryghed har kineserne altså af en eller anden grund slet ikke. De synes bare, det er spændende. Lad os forsøge os ud i det. Ja. Og selvfølgelig er der jo en række forhold, der er forskellige fra den kinesiske model til den danske. Mm. Du har helt ret i, at der er selvfølgelig nogle datamæssige årsager til, at man måske ikke kan gøre det samme. Mm. I Kina har du en langt større statskontrol over en masse af de her platforme, som jo er offentligt tilgængelige herhjemme, men som er statsstyret i Kina. Ja. Så selvfølgelig kan man ikke lave en en-til-en overførsel. Men jeg er jo enig med dig i, at hvis man vil inspireres og se, hvor verden bevæger sig hen, og måske se nogle af de nye modeller, som i en eller anden adapteret udgave nok rammer os på et eller andet tidspunkt, ja så skal man ikke kigge så meget mod Silicon Valley. Man skal nok mere ret blikket ud mod Kina. Ja. Jakob, det har været utroligt spændende at have dig på besøg, og jeg ønsker dig held og lykke med dit nye projekt, som jeg glæder mig til at høre mere om, når det bliver offentligt. Mm. Tak fordi du kiggede forbi og fortalte os lidt om dine observationer og din nye bog. Så tak. Og tak fordi at I kiggede med eller lyttede med.